Good morning. Ussaman Mikulu, sukkilasit berkanukalerpuut. Uolimu DHL stafettim ilasussaagama Københavni mikisä go-holliuslut pysyttyssäältä. Tämä on se on biilitsiuva mikit ua kimutsuut sovajahtussaagama. Mä nekin jälsalapuut. Sulli finne ingerslapunga. Vi skulle nisse at vi skulle sætte et sådan lukket. Mange af de remote sådan til at pakke dunge nu kan sænge. Det er mange muligheder på. Af en maske der kan ikke du sætte ud. Så lad os tage alle de her lærne til ud. Ja. Og jer, der kommer snigende ind i startgruppe 1 her nu, I kommer bare med startgruppe 2. Så hvis I skal indhente jeres kolleger, så får I travlt. Lad os få lidt fodboldmusik, og lad os hylde sammenhold, lad os hylde samarbejde og fællesskab på sådan en mandag aften her i Bælleparken. DHL Stafet 2021. Venner, velkommen. Hvordan synes du, det gik? Det gik virkelig godt. Vi lader os indre gangart. Og så overhalede vi dem fra Region Hovedstaden. Og så lavede vi lige en frækker, hvor vi gik baglands. Gik vi lige forbi dem fra Suego. Mødte vores kolleger fra DSB. Fulgtes med dem noget af vejen. De var for langsomme. Vi gik videre. Så kom vi til alle dem fra Gentofte. Gik lige forbi dem. Så det var pisse godt. Vi skal tage en lille aften. Vi skal prøve til at blive lidt bunge af mig. Når jeg bunge på den næste, så kan jeg mig cykle lidt om den resten næste, når du bare tester det op. Det må se der er min opdagelse. Så vi så må tage det sige mig. Når jeg bunge af mig til at cykle mig, cykle ringen med at tage det sådan her sådan ikke. Men jeg tror, jeg er nødt til at triangle mod triangle med Østerport til mod. Der er Roskilde mod, der er Roskilde med Bukkuma. Gå ud til en cykel og slem.
Hengefasrøger! Der ging jeg røg i metro, der fik jeg sådan en appel ud i gummasen. Metrostation! Home sweet home, I'm coming! Lille mamma og unge. Fri dør hænger mig. Ulle besøgte på en gang sammen, jeg ser dem. Frønner med lusas. Så rejsekort til Gedan i Gugge. Zonebillet. En stop, der du selv unge, ikke lige unge. 24 kroner. Nå, lille af, hvis jeg er tæt om 3 minutter. Hej, unge. Lille af, hvis du er rar. Kalundborg i Lærter. 58 mand, ikke 28. Halv time, og der går jo lidt unge, der går lærer jeg sylte. Inakengi, wipong, kuilok tanabat, ikan di pakar pakar tu, nerepung manis sesom, inakengi nong musu, sulit lamping nasak pasokan ni, wah, ghost town, ingat sembako ya, bunga. Så en stemme på bunga akkusua. Det er mat om mørke venner der på lave sorpen. Sykler om sykkel i sær og lorten. Der er det ikke en børse gøyelig. Hei. Jeg er jo ikke til å gjøre det. Jeg er ikke til å gjøre det. Jeg er ikke til å gjøre det. Jeg er ikke til å gjøre det. Bye.